Du ved sgu da godt, hvad jeg snakker om. Nej, hvad? Duk nu røven, jeg ved sgu da godt, du har bollet med min kæreste. Jeg har ikke bollet med nogen. Hold op. Ikke før du indrømmer, at du gjorde det. Jeg har ikke bollet med din klamme kæreste. Det sagde du bare ikke, din son. Oh,